far, Chiago. Hvad står du her for? Ej, det er jo sent. Hvad? Hvad? Jeg tror, jeg ved, hvad du vil. Han vil have en lille guf. Jeg ser. En pølse. Hvad, Chiago? Hvad har vi her, hvad? Jamen, så tager du den der. Ja, ja. Det var dejligt, hva? Hada. Sådan, ja. Ja, ja. Sikke en filur.